Nobelprisen 2018 for bedste kvindelige birolle går til Julie Christensen for Mens vi lever. Sådan her. Julie Christiansen har været med i danske film og tv-serier i et dusin år efterhånden. Men først på det seneste er rollerne blevet mere fyldige. Ihærdighed betaler sig heldigvis. Hun omsætter nu sin første Bodil-nominering til en statuette for rollen som Trine i Avas-brødrenes Mens vi lever. Et melodrama, hvis fundament er en ildhu, der brænder uafhængig af budgetter, hvis vægge er et godt manuskript, hvis tag er de mange gode skuespillere. Julie Christiansen gør sin Trine både stærk og sårbar med en behændighed, der gør begge ekstremer sandsynlige, ofte i en og samme scene. Vi håber, vi kommer til at se meget mere til Julie Christiansen på det store lærred i fremtiden. Tillykke. Okay, det havde jeg slet ikke set komme. Tak. Tusind tak til boligkomiteen for hende her. Jeg tror ikke, I har nogen idé om, hvor meget det betyder, faktisk. Tak. Tak til erhvervsbrødrene. Tak til Medi for at have taget et ret modigt valg. Hver Karl, Sebastian og jeg i de her to store roller. Og for at have tiltro til, at vi kunne spille kæmpe store, vigtige voksne roller. Tak til Milad for at have skrevet et genialt manuskript. Tak til mine medspillere, til Sebastian Jessen for fanden, til Charlotte Munk, Nikolas, lillebitte Kaiser. Tak til min agent Trine Røger på det tidspunkt for dit meget store arbejde. Det tog at få det her til at fungere på 20 dage. Tak til mine familie og mine venner. Og her til sidst, og det er slet ikke for at blive sentimental og irriterende, og undskyld, men så er jeg simpelthen bare nødt til at sige tak til min mor, som jeg desværre mistede alt for tidligt her i december måned til kræft. Og det er fordi, at hun virkelig bare står for alt det, den her film prøver at fortælle de mennesker, der ser den. At man skal fucking huske at elske hinanden og værdsætte hinanden og tilgive hinanden og sætte pris på hinanden, mens man har hinanden, fordi man ved bare aldrig nogensinde, hvornår det lige pludselig er slut. Så tak.